Den her fredag er den første dag, hvor der virkelig skal produceres noget spændende og anderledes mad. Optakten til dagen var, at om tirsdagen i den her uge var eleverne en tur i Bazar Vest og handle diverse grøntsager, krydderier og kødprodukter ind til at fremstille noget mad sammen med gæsterne. Mange forskellige krydderier og grøntsager blev indkøbt. Der blev også indkøbt grøntsager, som ingen havde hørt om før, eller nogen havde smagt på tidligere, og diverse chilier, som var mere eller mindre stærke. Og selvfølgelig har vi med unge mennesker at gøre, som synes, det er spændende at prøve at smage de her chilier. Jeg vil så bare lige advare, altså dem her, dem ved jeg, de hedder peri, og de plejer at give både hedetur og vand i øjnene, sådan max. Og der er nogen, der tror, at når de æder dem, at de dør. Så pas nu lige på, hvad det er, I stopper i munden, ikke? Yes! Hvor er du god! Sej, du prøver at lave noget... Nej! Ja, der er nogen af jer, der ved, hvad det er. Godt! Linda? En kærlighedsfrugt. Nogen, der ellers ved, hvad navnet er? Jeg tror, vi har et andet ord for det. Rambutan. Rambutan? Er det ikke også det, vi kalder for litchi? Det er dem uden hår på. Det er dem uden hår på? Litchi Okay. er dem uden hår, og rambutan, det er dem med hår. Ja, men de ser fuldstændig ens ud indvendigt. Ja, han er smukke. Som ikke smager. Som ikke smager en skid. Ivan! Det er en dragefrugt. Vi deler den her. Klar, 3, 2, 1, okay. Nå, vi tager en ny. Åh, det brænder. Mine ører. Shit, mand. Ja, du fik heller ikke nogen kerner. Det gjorde jeg. Jonas tænker jeg i hvert fald op. Ja. Der blev fremstillet mad fra forskellige lande. Vi har inviteret nogle gæsteundervisere fra Tyrkiet, fra Somalia, fra Ukraine og fra Syrien. De gæster, de frivillige, vi har kontakt med, har meldt sig via vores kontakt nede i Frivillighuset. Og nogle af dem har faktisk ikke været i Danmark så længe, så de kan danse. Så der var blandt andet en syrisk tolk inviteret med, således at den syrer Valet, som var gæstelærer for eleverne, rent faktisk havde mulighed for at få sine ting oversat og igen tale med eleverne gennem tolken. Valet kommer fra Syrien og har faktisk haft sin egen restauration dernede, så er vant til at lave mad til mange mennesker. Så vi har lavet 2 forskellige slags af den. Den ene, der er kylling og ris, og så en masse krydderier. Og den anden, der er lam og ris og masser af krydderier. Og så bliver de forhandlet på 2 forskellige måder. Kylling, den brænder du ligesom af, når den er kogt. Det gør du ikke med lam, den bliver bare puttet direkte ned i sammen med risen. Der var 2 piger fra Ukraine, som ligeledes kom og lavede noget flot ukrainsk mad. De havde også tolk på, så eleverne har haft fornemmelsen af, hvordan er det at arbejde med nogen med en helt anden kultur og et helt andet sprog end vores, hvor man har brug for at få oversættelse af nogle andre. Vi skal have en ostekage til dessert, og så skal det have noget kylling til hovedret med kartoffelmos. Eleverne går til opgaven med krum hals. De mærker også, at de gæstelærer, der er her, synes det her er spændende. Vores pige fra Tyrkiet, Seudin, kom og deltog sammen med hendes veninde, og det til trods for, at søn nummer 4 var med i barnevognen, 3 måneder gammel, og alle eleverne sørgede for at være barnepige for ham. Men Seudin styrede med hård hånd 2 grupper, der blev lavet noget fantastisk flot mad fra Tyrkiet,
og eleverne fik en sjov og spændende oplevelse ud af det. Hvordan udtaler du den her kage? Mohalabili Kadi. Okay. The best student. Nogle af eleverne har et uddannelsesønske, der går i retning af gerne ville være tjenere, og de har rettet an og gjort klar inde i skolens café, sådan at der er klar til alt det spændende mad. Det er lidt anderledes for eleverne at sidde og spise sammen, hvor der er dug på bordet, og der er lys, og det er faktisk en lille smule hyggeligt. Kommer jeg op, så får jeg sådan nogle små noget heroppe. Det bliver jo godt for lige salat. Kan du huske, hvad vi kaldte den her? Grøn blomkål. Ja, Grøn det blomkål. var det, vi så den hed inde på. انا نزلوا شوي شوي مشان ما يكب. Så er det stille og roligt ved at være tid til at anrette alle de spændende retter, som er kommet frem. Maden bliver anrettet, det bliver præsenteret, og det står rigtig flot på et tag-selv-bord. Og uden tvivl blev der optaget rigtig meget film fra eleverne og taget rigtig mange billeder den her dag, fordi det var anderledes end det, de var vant til. Alle gik til maden med krum hals, deltes om det og fik en lille smagsprøve med fra det hele. Så der er ingen, der ikke har prøvet at smage lidt. Hvad er det der? Det var det der med kylling og svampe.